Hvor døde du? Nå, den var død. Nice, vi kører rampe så. Der er en lobby, der er en squeaky. Jeg kan ikke komme derhen på grund af en, der holder mig squeaky. Han hoppede ned vent. To vent. Begge vent. Begge vent. Double door. Den anden er single, ikke?